Yes. Ja, vi optager. Vi optager, det er godt. Det er fordi, der står OPT. Jeg tror, der står et kort. Det gør det ikke. Okay. For lige hurtigt at opsummere, hvorfor vi er så forvirret lige nu, så er det fordi, vi har skiftet kamera. Vi har skiftet fra Signe Boges trygge kamera til et nyt super moderne et. Vi har lånt af Rikke. Vi siger tak til Rikke. Yes. Vi skal tale lidt i dag. Ja, og det er jo Sverige. Jamen, jeg har faktisk lavet en helt speciel overskrift til det her, der hedder "Det er jo sygt". Nå, ja, okay, det er jo ikke svært så. Nej, jo. Og så alligevel, fordi Sverige er jo sygt. Altså, overskriften er, "Det er jo sygt", og vi taler om Sverige. Tænk lidt over det. Så er det sygt land. Jeg kan nævne op til flere eksempler, blandt andet med langhårede mænd. No offense, Thomas. Det er, okay, det var en smutter. Altså, det er jo faktisk langt. Fuck. Okay, det var slet ikke min sådan, fordi Thomas han er ikke svensker. Thomas er meget flink. Hej Thomas. Yes. Nej, ja, det var en af tingene. For det første, så er de fuldstændig gale i hovedet. Deres vejskilt, de er gule og blå. Man tænker i skolerne, der er de røde og gule. Det er jo fuldstændig sygt. Hvorfor gør man sådan noget i det hele taget? Nå, tilbage til Sverige. Ja. Hvad kan vi sige om dem? Altså, de har jo lavet IKEA, det er jo meget godt. De har lavet IKEA. Endnu en fejl. Okay, måske ikke en fejl, men stadigvæk det, altså, at det er det bedste, de kan komme med. IKEA og Pippi Langstrømpe. Altså en lille tiger. Kan du synge en Pippi Langstrømpe-sang? Nej, jeg har faktisk engang været klædt ud som Pippi Langstrømpe til sidste skoledag. Ja. Der må være nogle billeder af det et eller andet sted. Prøv at synge den. Hvorfor skal jeg synge? Det kunne lyde godt. Det kunne det. Men vi har ikke tid. Nej, det har vi heller ikke. Der er gået 2 minutter allerede. Der er gået 2 minutter. Okay, så vil jeg gerne lige kort gribe ind her med nogle reklamer inden reklamepausen. Og jeg vil opfordre alle folk til at tage et ganske udmærket blad chili. Åbne det på side. Det ved jeg ikke. Åbne det på en side og klip snifnuk ud. Vi vil have en hvid jul i år. Det kan I garantere. Nej, det kan ikke zoome. Kan det ikke zoome? Det kan ikke zoome. Det er bare fordi Kasper er ikke vant til den nye kamera. Vi laver manuelt zoom. Ja. Yes. Så klipper man nogle snifnuk ud, så får vi hvid jul. Hvis vi bare har et par tusind af vores mange seere vil gøre det, så får vi sgu sne på fag. Det er det, vi gør. Og så til sidst... Hvad har du haft gang i? Jeg har klistret. Nå ja, det er ikke min stol, det var den ellers. Det var også nemt. Okay. Så vil jeg gerne reklamere for min nye bog, Tallerkenjonglør i eget køkken. Du vil finde en hel masse glimrende opskrifter, som for eksempel... Hest. Jeg kan ikke rigtig finde nogle overskrifter herinde. Som for eksempel... Nej. Lad være med at købe den. Den er tydeligvis ret elendig. Og så på grund af, at vi lever i disse tider, materialistiske tider, så... Jeg er helt forvirret. Så har min meget grådige producer valgt, at vi skal lave reklamepause. Så vi siger... Ja, det er også mest på grund af, at det er fordi du ikke har sendt, du har været meget syg. Altså, ja, jeg har været meget syg. Så har vi ikke haft råd. Nej, vi har ikke haft råd. Vi har ikke rigtig haft samme indtjening. Så det tjener vi ind med nogle fremragende reklamer, der kommer nu. Manglar en gnisten? Så räcker det hem. Många balsamschampo fungerar ju inte. Ibland blir håret alldeles platt. Eller så står det som en sopkvast på huvudet. Så man kan ju undra var den där balsameffekten blev av. Men Alberto 2-in-1, det fungerar faktiskt. Och finns för alla sorters hår. Så nu behöver man inte köpa shampoo för sig och balsam för sig. Alberto 2-in-1 är allt som behövs. Ingenting annat. Ja, okay. Yes, vi så jo i den sidste reklame. Slap af, tydeligvis, hvor sygt Sverige er. De sidder, altså sammenligner sig selv med hunde. Jeg har fået en tennisbold faktisk. Men hunde? Ja, så du reklame med shampoo. Det er jo fuldstændig sygt. De har jo ingen respekt for sig selv, det skal de heller ikke have. Og det er ikke svenske piger og kvinder, det vil jeg gerne pointere. Men alle de andre, de er jo fucking syge i hovedet. Kasper. Yes, okay. Vi kommer fra Sverige, sygt land. Jeg gentager det. Sindssygt sygt, lad være med at tage dig til. I støtter kun noget, der er dummere end Pia Kjærsgaard. Og der er piratgruppen. Og ja, det er godt. Det er godt. Det er godt. Og der er billige biler. Okay, Niller, du skal ikke ignorere Niller. Ja. Han er
skabsvensker. Men vi siger tak for i dag, så tror jeg. Nej, men vi tusind lige af med 2W lige til hjertet. Følg med i næste uge, hvor vi kører julestemning og nytårs, simpelthen en speciel jule- og nytårs edition. Næste uge i Kamer Production.